Yes. Kom nu væk. Hvad laver vi her? Jeg ved det ikke. Hej, hvem er du? Kender I cyklen, eller kender I mig? Jeg kender ikke det. Jeg har godt min cykel, har jeg taget ind i stallen. Jeg kender Flash. I drikker, når I kører det mod. Prøv at kolde, eller ølgård piratpakke, så I kører bare altid. Jeg er fra mig til dig. Hej. Skulle du ikke sække? Og købt I stivt, hvorfor i morgen fra? Bager. Vi skal tilbage. Vi skal tilbage. Vi skal tilbage. Så kan du banke på vinduet. Hvad for et vindue? Vinduet bagved. Om bagved, Jonas. Det finder vi. Ja. Hælder I rundt til dig? Og så skal I smøre op med Nutella. Ja. Hej. Og vi får dem til at køre ordentligt. Kør helvede til. Hej. Kim. Hej, nej! Hej. Kom godt hjem. Skal vi købe kaffe, eller hvad? Hvad gør du? Hvad gør du? Hold. I'm the man!